Altså nu er det ved at være tredje gang, jeg er her. Jeg tror godt, jeg kan se, hvad problemet er. Altså, kan I selv se, hvad problemet er? Jeg synes bare, jeg kan værdsætte alle de ting, jeg gør. Jeg smager madpakke for ham, og jeg laver aftensmad til ham. Og jeg kommer ind og serverer øl for ham, når han har sine venner på besøg. Jeg synes bare, han er en stor, dum mand, som slet ikke er, som han var engang. Altså Brian, hvad har du at sige til det? Ærligt talt, så er jeg træt af dit pis, og jeg er træt af dit pis. Jeg gider ikke mere, din fede sæk. Jeg ved bare slet ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg elsker ham jo så højt. Okay, Mette, hvis du virkelig gerne vil redde det her forhold, så er der selvfølgelig nogle ting, du kan gøre. Altså, du kan eventuelt spice dit forhold lidt op ved at købe noget frækt undertøj, eller købe en DVD. Hvad mener du med DVD? Med DVD mener jeg selvfølgelig en pornofilm. Altså, en film efter Brians smag. Ved du hvad? Det tror jeg gør. En pornofilm, det er fandme det. Tusind tak. Er du hjemme i aften, skat? Ja. Er det rigtigt? Mm. Jeg har en overraskelse til os. Fedt nok. Hvad så fast i? I dag? Okay, jeg er klar. Vi ses. Hvem er det? Match. Tager du afsted nu? Ja. Nej, du skal til med mig. Fuck dig, din kæft. Jeg har en overraskelse til Hold os. din kæft. When you see me with my own chick, yeah, you know what I mean. Hi, Hira, how you doing? I know that you're hitting on me. The more that you hit on me, the more that I do my thing. Kom ind, mand! How you doing? I know that you're hitting on me. The more that you hit on me. Det kan kraftigt ikke passe det her. Yeah, you know what I mean. Hi, Hira.